Der holder en rimelig udknippet Honda Civic dernede, og der vil jeg sige, ja, I ved jo, hvem vi er, I er, og der kan jeg sige, at der er en lygteparti, men du skal ikke lige køre til, ja, nej, lad være endelig være med at bruge nødblinket, fordi så kommer du ikke herfra i live, eller i hvert fald ikke med strøm på batteriet. Det er godt nok træt. Er du sindssygt, den er træt. Prøv at se det lille dårlige døde øje, det er sådan en pindøje, den har i højre side, der er helt dødt, men alligevel er der et lille glimt i det, ikke? Der er liv i det.